Ja, så er vi kommet til trefaset usymmetrisk spændingsfald i usymmetriske systemer. Og med usymmetrisk, der mener vi jo selvfølgelig, at de her strømme i L1, altså de her netstrømme, at de ikke er ens længere. Og det betyder også, at spændingen over den ikke er ens længere. Jeg skulle måske sådan lige indledningsvis sige, at når jeg nu symboliserer det her, eller tegner det med gråt, så betyder det selvfølgelig ikke, at det er noget, man nødvendigvis behøver at gøre. Det er egentlig bare for at få fremhævet det, som er i centrum, nemlig belastninger, og så det, vi ønsker at finde spændingsfaldet over. Altså spændingsforskellen numerisk fra 1 til 2 her. I det her tilfælde, der har jeg jo så, i stedet for at have en anden symmetrisk belastning herinde, så har jeg så fyldt en motor ind fra L1 til L3, og så har jeg fyldt et varmelegeme ind fra L1 til 0. Så det er den situation, vi lige vil prøve at kigge på her, som et eksempel på, hvordan man beregner det. Fordi der bliver ikke introduceret nogle nye begreber, så det eneste er egentlig, at man er nødt til at regne det her komplekst. Så det er egentlig bare at hugge i gang. Så kan man selvfølgelig få oplyst nogle gange nogle reaktanser og restanser, og måske kapacitanser også, som belastninger. I det her tilfælde har jeg dog valgt bare at forklare, hvilken strøm der løber til, og dem har jeg kaldt I, B og I, A, der løber igennem belastningen her. Men lad os kigge på de oplysninger, vi har fået til opgaven her. Vores U-fase 1, det er 3 gange 230 volt. Så det vil sige, at de tre spændinger her, de er 230 volt i det her punkt. Og det er 50 Hz. Motor, altså den her IA, den strøm, der løber til motoren, den er 16 ampere, vinkel 60 grader induktiv. Så phi, den er altså 60 grader her. Nu skal man selvfølgelig huske, at når vi i den symmetriske systemer sagde, at den altid er i forhold til fasespændingen, så gælder det jo ikke i den her situation. Her der er det i forhold til den netspænding, den er påtrykt, at der ligger 60 grader. Så har vi vores varmelegeme, der er belastningsstrømmen 25 ampere, og så har vi en kabelstrækning fra 1 til 2, altså kabelstrækningen her. Det er en 4x10 kvadratmillimeter CU, og det er, den er 150 meter lang. Så tror jeg lige, jeg vil læse det her op. Det er simpelthen det nemme. Selvom det kabel, vi ønsker at beregne spændingsfaldet over, er belastet usymmetrisk, kan spændingen i punkt 1 godt være symmetrisk. Og den pointe, jeg ligesom prøver at tage frem her, det er, hvor er det egentlig, vi skal ideelt set kunne kende spændingen? Hvornår er spændingstrekanten symmetrisk, kunne man sige. Og det vil være en lille smule fjollet at sætte den til at være symmetrisk herude, da det typisk vil være mere og mere symmetrisk, jo nærmere vi kommer forsyningen, ikke? Og den forklaring, man kunne finde på det, var, at hvis det her det er en tavle, ja, så kunne jeg godt have andre afgange, andre kabler gående ud fra den her tavle i etteren, som ville gøre, at den strøm, der løber til her, at den vil være symmetrisk. Så derfor så kan spændingen sagtens være symmetrisk her, selvom den ikke er det herhenne. Så det mest naturlige vil typisk være, at man kender spændingen, og at den er nogenlunde symmetrisk her i punktet 1, men ikke vil være det herhenne. Så det er egentlig det argument, jeg ligesom prøver at beregne, eller komme frem til her. Og så er det jo, at hvis vi ikke kender spændingen herhen, ja, så har vi ikke noget at forholde vores vinkel phi i forhold til, fordi spændingen herhen er jo ikke den, der er påtrykt vores belastning. Den spænding, der ligger fra, nu kan vi for eksempel sige fra 3 til 1 her, ikke også? Det er jo den spænding, der ligger der. Det er jo også den, jeg kunne trække ned her i begge sider og lægge hen over vores motor her. Så det er jo egentlig den, der ligger hen over vores motor, den der, ikke? Men den kender vi jo ikke, fordi spændingsfaldet netop er netop usymmetrisk, så spændingerne mellem de her vil ikke være ens. Vel? Så det vil være mest naturligt at tage udgangspunkt i den her, og derfor vil det være den her tilnærmede komplekse metode, vi typisk ville skulle bruge. Men det er det bedste, vi kan gøre. Men lad os tage et eksempel fra en ende af, hvor vi altså får et spørgsmål her. Find fasespændinger for L1, L2 og L3 i punkt 2. Gider vi kender den herhen, ikke? Det var den, vi fik oplyst lige før. Og så skal vi tegne et vekseldiagram. Og min plan er egentlig
at jeg holder den her højre side til vores vægtdiagram hele vejen igennem et eksempel, og så vil jeg udvikle den efterhånden, så de her beregninger vil være tegnet ind på den efterhånden, som jeg laver den med. Og igen, så finder vi vores resistans og vores reaktans. Den har jeg så valgt os, altså på helt sædvanlig måde, der ikke slår den op i et katalog eller finder den i en bog. Men her har jeg valgt at se bort fra Excel, og det er typisk i orden at gøre det op til 50 kvadratmillimeter. Og det skyldes selvfølgelig, at jo mindre tværsnittet bliver, jo større bliver resistansen. Og da reaktansen for et kabel typisk er nogenlunde konstant, det ligger typisk i lejet fra knap en 0,1 ohm per kilometer op til 0,2 ohm per kilometer, noget i den stil. Men typisk omkring 0,1 ohm per kilometer. Så jo mindre tværsnittet bliver, jo større afstand bliver det også, og jo større tværsnittet bliver, jo mindre bliver resistansen, og jo mere kommer reaktans og resistans til at minde om hinanden, og så betyder reaktansen selvfølgelig noget. Så det er argumentet for det, men det er jo som regel, hvis der bliver spurgt om et eller andet, at man skal regne med spænding over Excel, eller der er lagt op til på en eller anden måde implicit i opgaven, at man bør tage hensyn til det, så skal man selvfølgelig gøre det alligevel. Men er der ikke ligesom noget, der indikerer det, så vil det være okay op til 50 kvadratmeter kabel og se bort fra den der Excel. Så det har jeg så valgt i det her eksempel, bare for at gøre det en lille smule mere overskueligt. Det er uoverskueligt nok i forvejen. Så det første, jeg har gjort, det er egentlig at beregne, hvad er lederstrømmene her. Alle strømmene har jeg simpelthen beregnet, efter jeg har beregnet min resistans derovre. Så vinkel, eller hvad hedder det, i L1, det er altså den, der går i leder L1 herovre for oven. Det må være strømmen i belastningen, i motorbelastningen der i IA, ikke? Det er altså den her strøm, som bare vinkel phi minus 30 grader. Spændingen, den er påtrykt, det er den her. Det er så ikke den er påtrykt, for det er punkt 1, men det er jo den tilnærmelse, vi gør os ved den her komplekse tilnærmede metode. Så det er det bedste, vi kan gøre. Så man kunne sige, at den spænding her, det er den, der er påtrykt motoren her, ikke? Så derfor så ligger vinkel phi jo hernede, ikke? 60 grader forud for den her spænding, eller efter spændingen, ikke også? Den her vej, det er minus, så bliver strømmen negativ, eller vinkel negativ, ikke? Og så trækker jeg også 30 grader fra, fordi min referencevektor, det er den her. Og der kunne man måske allerede her indskyde, at nogle de bruger L1, fasespænding i L1 som referencegrader vektor til alle beregninger. Så skriver de vinkel 0 her, og så regner man bare hele vejen rundt og sætter alle vektorer i forhold til den her. Det jeg typisk gør, er at tage den her fasespænding i L1 og beregner strømmene i forhold til den. Og på samme måde tager jeg strømmene i L2 og sætter den i forhold til fasespænding 0 L2 her. Så og ligesådan 0 L3 her. Så jeg bruger altså 3 referencevektorer hver gang, men nogen bruger bare den her som fast referencevektor, og begge dele er efter min mening helt i orden. Men det sagt, minus 30 grader, så vil jeg sige, at den her, den skal være, hvis den her den er 60 grader, hvad den jo var, så skal den altså være cirka 90 grader efter den her fasespænding, og det er den også. Så det passer. Og så plus min belastningsstrøm i B, min IB her, den er jo også tilsluttet L1 og så 0. Så man kan sige, at strømmen i A, den ligger der 90 grader forud for den, eller 60 grader forud for den her, og lige den her 60 grader forud for den der retning. Det er returstrømmen, så den løber altså igennem her og retur her. Okay. Og i L1 får vi så 29,7 ampere vinkel minus 32,5 grader, og det er altså alfa, har jeg kaldt dem her. Hvad man betegner dem, det må man egentlig selv om. Nu har jeg valgt at kalde den alfa 1 her. Så minus 32 grader er altså i forhold til den her. Der er altså 32,6 grader efter af den her strøm, der går i L1. Det er altså den her strøm, når jeg har lagt de her to sammen. I L2 der går der 0
ampere, så det vil sige, at der er ikke noget at tegne. I L3, ja, hvad går der der? Der må gå minus A, nemlig den her, minus A, og det er egentlig det. Det er altså returstrømmen for den her, det var den vi bare, det er den der går der. Så det vil sige, den der strøm, det er lige med vores IA. Og minus IA, det betyder egentlig bare, at det er min retur. Så man kan sige, at jeg siger I den ene vej, og altså IA den ene vej, og minus IA den anden vej. Det er egentlig bare for at symbolisere, at den er 180 grader forskudt i forhold til. Nu er det jo effektive værdier, så det er egentlig mere et symbol for, at det er returstrøm, kunne man sige. Og så har vi vores nullederstrøm, og det er jo ikke andre tilsluttet end den her IB i nullederen. Så det må jo være minus IB, der løber i nullederen hernede, ikke? Ja, og det er jo så 25 ampere, som vi kommer frem til her, ikke? Fordi det er jo bare, det er jo de 25 ampere, der er oplyst for IB. Yes, så strømmene de ser sådan her ud. Og når jeg lægger de her to vektorielt sammen, IB og IA, så får jeg den her IL1. Og de her strømme er jo i 0, den kunne jeg jo godt have tegnet med rødt også, for lige at vise, at nu er jeg færdig med den. Det er den strøm, der løber i lederne. Så L3, det er altså den her, der er minus IA, ikke? Det er altså den, der løber der. Så det er de tre strømme, vi har. Den og den. Der kommer til at løbe i de tre. Den og den. Og ingenting i L2. Hvad er det næste, jeg kunne gøre? Ja, så kunne jeg finde spændingerne over kabelresistanserne. Nu har jeg simpelthen valgt at se bort fra den, så derfor har jeg fjernet XL fra min tegning her. Eller mit ekvivalente skema. Og URL i L1, nu er jeg nødt til at holde styr på den lige pludselig. Fordi nu er den ikke spændingsfaldet er ikke eller spændingen over resistansen, skulle jeg sige. Den her spændingspil over resistansen. Nu er det selvfølgelig RL, jeg har tegnet her, det er symbolet for resistansen, men det er selvfølgelig spændingspilen. Den hedder jo URL, kunne man sige, ikke? Og det er den, jeg har tegnet som vektor nede i vektordiagrammet med lyseblåt her for de tre. Dem kunne jeg tage på regn. Så i L1 må det jo være strømmen i L1 gange resistansen i L1. Resistansen er selvfølgelig den samme, fordi kablet er symmetrisk i L3 faser. Så det er 29,7 ampere, som jeg kom frem til før, gange de 0,275 ohm per, altså fra 1 til 2. Og det giver 8,17 volt. Og når det kun er resistansen, vi finder spændingen over, så ligger den jo i fase med strømmen. Så den har jeg tegnet på den her måde. Så man kan sige, at pilespidsen her, den skal altså møde spændvektoren i punktet 1, og det er jo den, vi sagde, vi kendte. Og det gør den også her, fasespændingen der, for eksempel, den ligger der. Og pilen, den møder pilen heroppe i resistansen, så det skal den også gøre hernede i vektordiagrammet. I L2, altså det her, den spænding, der ligger herovre, den spændingspil, der ligger der, den er altså 0 volt, fordi der løber ingen strøm i L1, så derfor så bliver det jo spændingen over resistansen selvfølgelig også 0 volt. Og på samme måde med de andre, 16 gange 0,275, det giver 4,40 volt. Og UL3, det er den, der ligger dernede. Igen, så ligger den i fase med den strøm, som løber i lederen. Det skal den jo gøre for den resistans. Og det samme med nullederen. 6,88 volt giver det, og den ligger også i fase med strømmen. Det skal den jo gøre. Den skal ligge i fase med den strøm, der løber her. Og så er det jo så lidt med, hvordan man vender den her. Man kan ikke gøre det sådan, det bliver rigtigt. Uanset hvordan man vender den her nulleder vektor, så kommer det ikke til at passe med spændingspilen heroppe. Men det må man altså leve med. Uanset når man skal til at lægge dem sammen, så skal man bare lægge dem sammen, som de er tegnet her vektordiagrammet. Og derfor er det selvfølgelig også vigtigt hele tiden at have tegnet vektordiagrammet, sådan som man beregner. Så man kan se, hvordan man skal lægge det sammen visuelt. Men vi fortsætter i næste video.